Hvad så YouTube? Ja, det er så min første video her for den danske Yeti. Og ja, vi skal så spille noget, ja, Skywars. Det er i hvert fald noget, jeg godt kan lide. Så lad os så få join en server. Den der, det kan lige være en til på den. Wow. Keep calm. Okay, det er sådan, ja. Så lad os så få jumpet ind. Og no permission. Ja, okay. Totalt snyde egentlig i forhold til at... Ja, men... Ja, nu sådan lige tale lidt om, at... Ja, jeg startede den her YouTube-kanal på grund af... Ja, på grund af jeg så den mand ihjel. Og så også lidt Robin Kaja, på grund af så jeg sådan en video om, hvordan man starter på YouTube. Jeg vidste slet ikke, hvad det der partnerskab var, hvad han talte om, så... Det var bare sådan lidt mærkeligt, strange-agtigt, at han talte lige pludselig om noget, der hed partnerskab, så tænker jeg bare, hvad fanden er det for noget, lord? Men det var sådan noget iskoldt. Wow, OP ting. Der er nogle flere ting, lige kan komme ned til her. Kan man ikke? Okay. Fuck it. Jeg tror bare, man skal komme afsted lige med det samme. Jeg tror ikke, der er sådan noget for ikke at komme afsted, men ja. Så jeg håber i hvert fald, at JLT kan lide min video her. Ja, okay. Den er startet, så helt skal blive... Der er en hund derovre. Lad os prøve at flække ham. Jeg skal lige spise guldæble. Sådan der. Kommer flæk. Flæk. Flæk ham. Galen hund. Jeg flæk ham. Fuck, hvor var han dårlig. Shit, nu OP skills er en, de har. Jeg tror ikke lige. Jeg tror, man skal kravle den ned af. Hvilken noob? What the fuck? Jeg tror bare, man skal kravle den ned af. Okay, sammen lige det, man har der. Sådan der iskoldt. Der var en bue her. Lige få sværet sat ordentligt. Her har vi en skarphedsøkse. Den er skadet mere. Lige få nogle lava her, så vi lige kan trippe dem. Så er det bare at komme op. Arrows in air. Flækker nogle schwaps. Ui! Og den har han lige flæsket i. Så nu har vi bare med at flække some bitches. Nogle noobs der på vej herover eller hvad. Så det gælder bare om at overleve, mate. Så dækker lige den her til her. Og ja, så tager det længere tid for dem at komme ned, hvis jeg i hvert fald dør, og så kan den anden måske flække. Så ja, vi venter så. JLT. Så imens skal vi lige gøre sådan der, så vi lige kan blive beskyttet. Og så gør vi sådan her, fordi jeg er iskold. Iskold som en boss. Så en ordentlig sindssyg boss. Lad os lige tjekke. Wow. Sindssyg forever. Okay, lad os se. Jeg tænker, er der ikke nogen bag ved os? Er det kun... Jeg håber, jeg vinder deroppe, og jeg har ikke tabt nogen i rigtig lang tid. Så vi lige skyde ham. Kunne vi så ikke? Fuck en noob. Tørren ikke engang en skid. Klam. Jeg skal lige tjekke det her lort her. Pil mere. Kun efter pil lige nu. Det er der til at komme op. Pile med. Sådan der, så bare komme op. Men jeg overgår ikke at blive flæsket. Close. Get the fuck out, mate. Get the fuck out. Jeg eliminated ham. En dog. Hold kæft, en... Okay. Kæft, en noob derovre. GG. Kom nu for helvede, kæft, en noob. Så lige Locust Ninja. Flikker som bitches. Jeg kan godt lige
bruge nogle pile, men jeg har ikke nogen, guys. Men jeg synes i hvert fald, I skal... Hvis I kan lide Skywars, så er det altså den perfekte kanal, I kommer ind på. Så... Flex some bitches. Kæft, det noob. Spurgte den der teknik, den er så klam. Kæft, det noob, det siger jeg bare. What the fuck? Ching chong, what the fuck? Se om du feel flæk ham. Lad os se. En gold apple. Flæk. Jeg flækkede ham kraftedeme. Iskoldt. Så, men i hvert fald, jeg er den bedste til det her. I'm the best, you know. If you know what I mean. Kæft, den lorteøkse. Hernede. Flækker sådan bitches. Se om vi kan få flækket ham, når han kommer over. Så skal vi lige bruge den her fiskestang. Og sådan for sådan, det var snart. Den her tekstpack, den hedder så Way Rookie, kan jeg huske den hed. Men hvis lige får fjernet det her lort her. Kæft noget lort. Klar til at blive flækket. Klar. Det var sgu tæt på egentlig. Så det bare lave flex some bitches. Get the fuck out, mate. Fuck, han er klam. Jeg sværger, han bruger den gamle mate herude. Spang. De flækker some bitches. Og sådan bog de flex some bitches. Hvis jeg lige kan... Iskoldt. Sådan. Shabab. Iskoldt. L in noob. L. That all was it. Kæft, det noob. Jeg skal bare dø. Kæft, det noob. Men jeg håber, han dør. Jeg håber, jeg flækker ham. Hvis det er sådan en hacker, så hader jeg ham. Jeg flækker alle hackers. Det er vel sådan noget, mit motto. Flæk hackers. Motto hedder flæk hackers. Jeg skulle spise et guldæb, han hopper på over nu. Ocean Bodie, fuck you, Rick. Ej, ved du hvad? Det overgår jeg ikke. Så kommer over og flækker ham. Så er det bare tid. Det kan jeg sluge. Tid til flæk, some bitches. Hvor et svær. Hold kæft, den damage hacker. Men håber I kunne lide den her video. Og jeg vil altså få flækket nogle hunde. Så der kommer måske en direkte bagefter, så håber I kunne lide videoen. What that face though. Vi ses YouTube.